Hey hey! Dagens video den kommer til at handle om festivalsæsonen, da det jo snart er ved at blive sommer, og det bliver varmere udenfor, og det er vildt lækkert. Og i dag kunne jeg godt tænke mig at vise jer et outfit og et make-up look, som jeg helt sikkert kunne finde på at tage på til sådan en festival her. Jeg kunne helt vildt godt tænke mig at komme til Coachella en dag, og det er lidt inspireret af den her Bohemian Festival. Efter jeg har påført min moisturizer, så går jeg ind med min MAC Stroke Cream, som er en perfekt flydende highlighter, der lyser huden op og går rigtig godt inde under min foundation, som er Glam Bronze CC Cream fra L'Oréal Paris. Og det er en letdækkende foundation, som bare er perfekt til det her makeup look, som skal være sådan lidt glødende og bronzy, som er perfekt til sådan en festivalsæson. Coachella foregår jo ude i ørkenen, og derfor så går jeg lige ind med en omgang pudder, for lige at sætte min T-zone og sørge for, at jeg ikke skinner, og min makeup kan holde hele dagen til den festival jo. Derefter er det blevet tid til bryn, og jeg starter med at bruge en gennemsigtig gel for at sørge for, at øjenbrynene sidder hele dagen. Og så går jeg lige ind med en farve bagefter for at definere øjenbrynene. Derefter prepper jeg lige min øjenlåg med min primer potion fra Urban Decay, så de er totalt klar til mine øjenskygger fra min Morphe Brushes palette, som er vildt lækker. De lever totalt op til MAC's øjenskygger. De er så nemme at påføre, og farven holder vildt godt. Så de er perfekte til det her varme, glødende look, jeg skal lave, fordi der er en masse røde og orange toner, som jeg skal bruge. Først lægger jeg en lidt lysere orange på hele øjenlåget med en blending børste, og derefter går jeg ind med lidt mere præcis børste og lægger en knald orange på selve øjenlåget. Og så bruger jeg en rødlig farve i creasen, og bagefter så bruger jeg sådan en lidt lys, helt almindelig nude farve til at blende det hele sammen. Så highlighter jeg under min bryn, fordi at highlight is everything, har jeg opdaget. Og bagefter går jeg ind med min Sensational Lash Mascara fra Maybelline. Så er det blevet tid til bronzer og contour, som efterhånden er blevet et af mine yndlingssteps, når jeg lægger makeup. Så hvis I har en rigtig god contour, må I meget gerne linke den i beskrivelsesboksen, så jeg kan finde ud af, hvad for nogle der er rigtig gode. Og den går jeg bare ind og markerer mit ansigt med, og derefter går jeg ind med min MAC blush. Jeg kan ikke lige huske farven, men den her farve er i hvert fald rigtig fin til sådan en lidt mørkere hud. Og til sidst så går jeg lige ind med en clear lyserød lipstick, så jeg bare lige får lidt farve. Så bruger jeg lige sådan en rigtig lækker setting spray. Who knows if it works, men jeg bilder mig i hvert fald det ind. Og så er det blevet tid til hår. Jeg har to forskellige hairstyles, som jeg gerne vil vise jer, som er meget sådan bohemian, og nok også det jeg selv vil sætte mit hår som, hvis jeg skulle til sådan en festival. Og det første er bare nogle løse krøller, som jeg laver med et glattejern, fordi så bliver de meget mere sådan beachy. Og så sætter jeg bare noget af mit hår op, ærligt talt, så det her bare føler sig frem og lave lidt mess over det hele, og så skal det nok gå. Og den næste hairstyle er noget af det nemmeste, man kan gøre ved sit hår, hvis man bare gerne vil have det væk fra ansigtet, og man sveder, og det bare skal væk. Og det er bare sådan en messy braid. Ærligt talt, så gør jeg ikke så meget andet end bare at flette baglæns. Det er faktisk noget, jeg rigtig godt kan lide, fordi så kan jeg også hive lidt i den, og så ser den bare helt messy ud. Og jeg tager bare nogle babyhår. Lidt mere end babyhår.
Okay, jeg har seriøst hørt så meget om de der flash gold tattoos, og fordi det her er en Coachella-video, så tænkte jeg, at det ville være virkelig mærkeligt, hvis ikke jeg havde dem med i den her video, så jeg forsøgte mig altså frem med dem, og det er første gang, jeg prøver det, og jeg valgte at lægge dem under øjnene, man kan lægge dem over øjnene, man kan have dem på armene, lige hvad man vil, men jeg synes resultatet er ret godt, hvis jeg selv skal sige det. Og det her, det er så det færdiginspirerede Coachella makeup look. Jeg synes, det blev rigtig fint. Og jeg tænker bare, at jeg vil lade nyde mine rigtig lækre outfit poses i fred. Så her kommer de.